Jeg ved, at vores næste taler, som er professor jur. Doc. Ole Hasselbalg, ikke er meget for smiger. Søde ord får ham til at spænde hanen på sin pistol. Og derfor vil han formentlig tage det ilde op, når jeg siger, at når Danmarks historie skal skrives om nogle år, denne periode Danmarks historie, hvis der overhovedet er nogen til at skrive den, så vil der være tre organisationer, som bliver fremhævet som dem, der i særlig grad forsvarede fortet, da landet standede i våde. Det er Tidehverv, det er i al beskedenhed Trykkefødselskabet, og det er ikke mindst den danske forening, som under Oles åndelige vejledning tog tæskene, mens mange af os andre lå i bløde puder og hengav os til multikulturelle drømmerier. Skarp som en ravekniv har han analyseret de væsentligste udviklingstræk, og frygtløst har han beskrevet de sandsynlige konsekvenser af magthavernes vanvidspolitik. Det bliver man ikke populær af, men jeg kan godt lide ham, og jeg er spændt på at høre, hvad han har på hjerte. Ole Hasselbalg. Det var noget af en præsentation. Jeg har fået at vide, at jeg skal tale ikke om noget vældig videnskabeligt. Jeg skal tale om den ekstreme venstrefløj. Og det har jeg fået sådan cirka 10 minutter til. Det burde være let, fordi det er gået op for mig, at jeg egentlig har svært ved at definere, hvad den ekstreme venstrefløj er. Og når man ikke ved, hvad man skal tale om, så er det også svært at tale om det i 10 minutter. I gamle dage, der vidste vi, hvad den ekstreme venstrefløj var. De blev styret fra KGB over på Ringvejen i Moskva. Og det var meget nemt at hitte ud af. De havde jo nogle målsætninger, som var skrevet ned af de folk, der sad derovre og tænkte på, hvordan verden skulle se ud. Verden kom til at se anderledes ud, end de planlagde. Og i dag står man altså med sådan et segment, som man i dag kalder den ekstreme venstrefløj. Jeg ved ikke, hvad det er, der identificerer denne såkaldte ekstreme venstrefløj mere. Man må kunne konstatere, at det, der karakteriserer den ekstreme venstrefløj, det er, at de er imod den ekstreme højrefløj. Altså, så har vi dog et holdepunkt. Det, der gør det vanskeligt, det er, at den højrefløj, de er imod, den omfatter jo alt lige fra fascister til nazister til racister. Og så bevæger man sig hele vejen gennem spektret over gamle frihedskæmpere og tidligere kommunister og SF'er og andet. Og så begynder jo jorden at skride under en. Så I må forstå, at jeg har indledningsvis nogle vanskeligheder ved at vide, hvad jeg skal tale om. Derfor vil jeg nøjes med at fortælle jer om nogle oplevelser, jeg har haft. Så kan I måske ud fra dem forestille jer, hvad det er for folk, vi har med at gøre. En af de første gange, jeg oplevede den danske forening, der var jeg ikke selv formand endnu. Jeg var formand fra 1990 til 2000. Men det var ude i Gentofte Hovedbibliotek, hvor foreningen havde inviteret den gamle norske frihedskæmper Jan Høgh. Rejs dig op, Jan, så vi kan se dig. Som skulle tale i Hovedbiblioteket. Men det kom han ikke til, fordi der var nogen, der fortalte bibliotekets personale, at han var nazist. Og så måtte biblioteket jo lukke, og så kunne han jo ikke holde talen der. Så han holdt så sin tale i stedet for uden for biblioteket, stående på en trappestige. Nazisten Jan Høgh. Rundt om Jan Høgh, som er krigspensionist i kraft af de skader, han fik i frihedskampen, der færdede sådan et stykke ud, der færdede sådan nogle mærkelige væsener med fakler i hænderne og tårer i øjnene, og råbte ned med fascismen og ned med nazismen, og racister skal hakkes til medister, og hvis man ikke hopper, så er man racist, og sådan noget mærkeligt noget. Men det afficerede ikke vores ven, Jan Høgh. En anden gang, nogle år efter, der var jeg formand, det var et møde ude i Medborgerhus. Jeg tror, det var Medborgerhus sydvest i København.
Dengang vidste man ikke ret meget om islam, og hvad gør man så, når man vil hitte ud af, hvordan verden ser ud? Foreningen inviterede en muslimsk imam til at fortælle, hvad islam egentlig var. Og den lille mand, han mødte altså i hvidt tøj og kalot og så videre, pænt og ordentligt, der var ikke noget der. Men pludselig kommer der styrtende en person ind, en kendt kulturpersonlighed og bongo-spiller. Han havde åbenbart, til trods for sit lidt laskede yder, haft held til at snige sig ind, enten af bagdøren, af et vindue eller af et tagvindue, eller på en eller anden måde. Og han var tilhænger af Mao og Albanien, det vidste alle. Og i den egenskab, så styrter han op til imamen, og så siger han, nazisvin. Og så styrter han ud igen. Og vi tænker, det var jo Imam meget, men det må jo, altså, han må altså være en fra den ekstreme venstrefløj, fordi ellers ville han jo ikke agere sådan. Han har bare ikke rigtig kunnet orientere sig derinde, og kunne ikke omstille sig til tanken om, at det var en muslimsk imam, der stod deroppe. Imamen, han tog det meget pænt. Han spurgte mig, hvad det var for en mærkelig mand, så sagde jeg, vi havde ikke noget ansvar for ham der. Men der mødte jeg dem anden gang. Jeg har også mødt dem nede i Sønderjylland, Kongeåkrogen. Jeg ved ikke, Ellen Evers, som stod for det møde dernede. Jeg sad i Humlebæk, og jeg tror, det var Ellen Evers. Er det ikke Ellen? Hvor er Ellen? Hun er gået sin vej. Nå, det var ikke så godt. Hun sidder dernede. Hun stod for mødet. Der var det en person, som også blev udråbt til at være nazist, som holdt foredraget. Han blev overrasket af forsamlingen, der stod udenfor og hylede og skreg. Der skete det, de bliver jo altid opmuntret af en eller anden fra Enhedslisten, og så opløser man demonstrationen, og så går de ellers i lag med det hele. Gider du lige komme op med min taske, Gunnar? Så har jeg noget skæg, jeg kan vise jer. Hans foredrag, som altså var meget forbudt, det er nemlig trykt op i en af de pjæser eller bøger, I kan købe derude for en flad 20'er. Det vil jeg meget anbefale jer at gøre. Han var en af medstifterne af folkebevægelsen mod nazismen. Og under hensyn til, at man gang på gang havde beskyldt os for at huse den slags mennesker, så udgav vi hans foredrag i den, der hedder Forbudte Foredrag. Det er en meget interessant bog, I kan se. Det lykkedes altså disse antinazister at hive Dannebrog ned fra stangen. Og hvis man ser på bagsiden, så kan man se også et spændende billede. Det kan jeg ikke se helt nedefra. Men der ser man den i færd med at hale det ned, og der står en mand med kølle, som slår på en, som ser ud som om det nok er en af hans egne. Han har altså åbenbart taget fejl og var i ophidselsen på forkerte veje. Og så står der en, som var en fremtrædende nazijæger, blev han kaldt. Han var sådan set selv producent af nazipropagandafilm. Han fotograferer ikke køllemanden og flagnedtagen, men han fotograferer den formodede nazist, som altså fotograferer dette her. Det var også et eksempel på, hvad den yderste venstrefløj kan finde på. Jeg har oplevet et grundlovsmøde i Hillerød, hvor jeg også sad standby i min formandsstol i Humlebæk. Det var et hyggeligt møde med børn fra 6 år og gamle til 85-90 år. Og pludselig kommer der med sanden sådan en flok underlige mennesker med sorte poser på hovedet og jernstænger i hænderne. Og disse mennesker skulle så overfaldes, fordi de var altså også nazister. Der skete så det, at nogle af mellemgruppen mellem 20 og 30, de tog, hvad de kunne få fat i af flasker og sten og kæppe. Og det var jo ikke meningen med det, for de slog fra sig. Og det betød så, at disse her formummede personer, de måtte undløbe, som politiet kalder det. Men de var altså i mangel af også fysisk orientering, så løb de armene på politiet, som anholdt 13 af dem ved hjælp af Hillerøds borgere, der stod rundt omkring kælderhalsen og sagde, der er en dernede. Og så slæbte ordensmagten dem jo altså med. De blev dømt for vold, de pågældende. Og man kan jo så spørge, hvad er det egentlig for noget, det her, der foregår her? Vi gjorde det i foreningen, at vi satte os til at prøve at hitte ud af, hvad det egentlig var, der foregik. Vi havde en vis viden i forvejen, men med gode menneskers hjælp, så fik vi efterhånden rimelig godt indblik i disse kredse. Jeg har siddet og påhørt en båndoptagelse fra et af disse planlægningsmøder, hvor de sidder, disse såkaldte venstrefløjsfolk,
og glæder sig til, at foreningen vil opstille stormtropper, som så skal slås med dem i gaderne. Altså, de kender ikke systemet med, at hvis man bliver truet af vold, så henvender man sig på politistationen og siger, altså, hjælp, der er noget galt. Så vi skulle altså opstille stormtropper. Det kom som en overraskelse for mig, at vi skulle det. Jeg havde også et bånd, hvor en af de journalister, som rapporterede om dette her, og rapporterede beskyldningerne, altså ophidsede borgere modsætter sig nazisme i gaderne og sådan noget. Han holder et møde med disse overfaldsmænd, hvor han forklarer dem, hvad det er, de skal gøre vrøvl over ved den danske forening. Så de har noget ligesom at beskylde foreningen for, og det sidder han og gør. Altså, min konklusion var jo, at det er højst tænkeligt, det tror jeg faktisk, at mange af disse mennesker, de er ikke dumme, de er ikke uintelligente i teknisk forstand. Men det er det, som Søren Espersen sagde på et tidspunkt, de er skudt i roen. Altså, der er et eller andet galt, som måske læger kan forklare bedre, end vi kan. Men i vores land sætter man jo ikke folk fast på grund af den slags mærkelige ting. Så skal de bliver sat fast muligvis, hvis de begår noget kriminelt. Det var egentlig ikke underligt at opleve, at der var sådanne mennesker. I en stor befolkning som vores, som er 4,5 millioner, det passer ikke, de tal lige for oplyst fra Danmarks Statistik. Der vil der altid være nogen, som er i gåseøjne skudt i roen. Selvfølgelig vil der være det. Det må man så håndtere på den måde, man kan. Men det, der var det meget interessante, det var, hvordan reagerer pressen på det her? Hvad fortæller pressen? De, der ikke selv har været med, de kan jo prøve at grave tilbage til deres hukommelse. Har I hørt noget om disse ting her? Nej. Det mærkelige var, at pressen berettede det simpelthen ikke. De skrev disse slogans af, som altså nogle af dem selv var med til at designe. Pressen skrev ikke om, hvad der faktisk foregik. Jo, altså da der skete det der uhensigtsmæssige i Hillerød, de altså var nødt til at undløbe og så havnede på politistationen, der beskrev pressen, at det var fordi foreningen havde haft et skinhead-vagtkorps. Det er jo en interessant oplysning at få som formand for en forening, at man pludselig opdager, at man har ansvaret for et skinhead-vagtkorps. Jeg talte med politimester Skat Rørdam, og han forsikrede mig, at der var tale om lovligt nødværv, og det var ikke overskrevet nødværvsgrænser. Og vi blev i fællesskab enige om, at de skulle slæves ned i byretten. Det blev de også, og blev dømt altså for vold. Kongerokroen her. Der fik jeg underretning om fra nogle af vores kilder, at der var en journalist, vi ikke skulle slippe ind. Og årsagen var, den havde vi fundet ud af, at det var en journalist, som skulle fortælle, hvor Poul Nørager, som var foredragsholderen, stod, fordi man skulle helst kaste stenene rigtigt. Det kan ikke være noget, man rammer en urtepotte. Man skal helst ramme noget mere blødt. Og hvis vi slap den journalist ind, så var der en betydelig grad af risiko for, at han ville rapportere ud af huset til dem, der stod derude, hvor det var, de skulle koncentrere deres angreb på huset. Og jeg måtte sige til Nevers, at du får ikke at vide hvorfor, men du får ikke lov til at slippe ham der ind. Og det var Ellen noget sur, og hun sagde, det er jo journalister, de skal jo have lov til alt. Jeg sagde, jeg kan ikke fortælle dig hvorfor, men du må ikke slippe den person ind. Og han kom ikke ind. Og så gik der, så var det, de måtte forgribe sig på Dannebro i stedet for, fordi det, de kom altså ikke længere. Heldigvis, kan man sige, så er det jo ikke så galt mere. Men pressen halter jo stadigvæk alvorligt efter. Man skal trække oplysningerne om, hvad faktum er. Selv de oplysninger, som vi har, dem skal man trække gennem pressen. Og der er noget, pressen ikke gør. Man drager ikke konklusioner, når man siger, hvad er så konsekvensen af det, vi kan se her? Man stiller sig ikke om at spørge at de ansvarlige politikere, jamen altså, hvis det nu stiller sig sådan, hvad har I så tænkt at gøre ved det? Det gør man ikke. Og jeg må altså også desværre sige, at der er jo altså stadigvæk steder, hvor man bruger gedigen, saftdrivende løgn. Helt bevidst. Og manipulation. Det sidste rigtig grove eksempel,
Det er jo eksemplet med den såkaldte Aarhus-sag, som I ser hørt om for et par år siden, hvor Politikken går ned og køber hos nogle af disse såkaldte venstreekstremister, Redox, et materiale, som er stjålet, hacket og øreforfalsket, for ellers kunne det ikke bringes til at bære, så var der ikke nogen historie i det. Og jeg har hørt en båndoptagelse af en samtale mellem Politikens John Hansen, som var deres ledende journalist på sagen, og så en fra denne år. Og John Hansen vidste jo godt, at det, han foretog sig, var ulovligt. Det fremgår af den samtale der. Så jeg forventer, der findes faktisk nu, men det har I nok heller ikke fået at vide, der findes nok en sag med en sigtelse mod en graverchef John Hansen fra Politikken, og muligvis også Politikens chefredaktør. Men se, det var jo kun nogle højere ekstremister, fascister, nazister og så videre, så nogen som os, det gik ud over. Det var ikke kongefamilien og diverse kendisser, der var blevet hacket og havde fået indbrud og stjålet ting og sager. Så den sag, den hører jeg simpelthen ikke noget om, hvis der er en sådan sag. Jeg må jo ikke fortælle, hvad jeg ved altid. Sådan reagerer man altså. Og det kører fint derudad. Nævnte John Hansen, som ovenikøbet er formand for de såkaldte graverjournalister, han fortæller her i Jyllandsposten ovenikøbet, uden modsigelse, hvad der kan undre mig, at, og det er i anledning af Se og Hør sagen, som I alle sammen har hørt om, hvornår må man bryde loven? Hvornår må en journalist overtræde loven? Der er en regel i straffeloven om, hvornår man må bryde loven. Det er de såkaldte nødretsregler, nødretsprincipper. Der er en, og den vil selvfølgelig også gælde i tilfælde her. Men det er under snævre betingelser, man må overtræde loven. Men han siger, det må man, når det har samfundsmæssig relevans. For graverchef John Hansen på Politikken har det altså samfundsmæssig relevans at hive et manipuleret og forfalsket materiale op af den papirkurv, hvor øvrigt heldigvis hovedparten af de øvrige medier havde anbragt det. Og så serverer det som sund åndelig føde. Den gik så i stå historien efter 3 dage, fordi den var altså for tyk. Men det er et eksempel på, at sådan noget foregår jo altså stadigvæk. Hvordan forholder establishmentet sig til det her? Ja, det er der flere, der har sagt noget om, så det behøver jeg ikke gentage. Politikerne fra de gamle partier og det pænere borgerskab, de forholder sig jo helst ikke til disse ting. Og pressen spørger dem heller ikke om, hvad egentlig de forestiller sig, der kan gøres, og hvad de agter at gøre. Det gør man ikke. Og det rækker højt op. Jeg kan nævne et eksempel. Der var navneforbud mod at offentliggøre navnene på de folk, der blev dømt i Hillerøds overfaldssagen. De der med de sorte masker og jernstængerne mod de små børn og holdingene. Men en af dem var jo Jakob Strid, tegneren for politik. Det var Jakob Strid, der er en, der nikker, du ved det også. Og han er i forrige år blevet belønnet med kronprinsens særlige hæderspris for en eller anden særlig kulturel indsats. 500.000 kroner lige ned i lommen. Jeg skrev til dronningen i anledningen, at jeg er jo sådan, ikke sådan royal, men jeg er sådan, skal vi sige, tro over for systemet. Og sagde, at vi var altså mange, for der var faktisk mange, der var temmelig chokerede over at opleve, at kongehuset rådede sig ind i sådan en donation til en person, som altså er en voldsdømt, eller i hvert fald politisk vold. Hvad tror I, dronningen svarede? Der er en, der drejer hånden i vejret. Hun svarede netop overhovedet ikke. Hun svarede ikke. Så man er også nødt til at sige, at vi har et demokrati. Men så må man jo altså, som almindelige mennesker, sige, vi forkaster disse falske autoriteter. Vi stoler ikke på, hun skal nok få lov til at blive siddet. Siddende, men hun kan altså ikke engang tage sig sammen til at sige, det her, det skal jeg nok sørge for at ikke gentage sig. Hun kan ikke engang sige tak for brevet. Borgmester Birte Philip i sagen for Gentofte Rådhus, hun havde fornøjelsen af, at foreningens daværende formand, som var også veteran for frihedskampen, han satte sig i hendes forkontor for langt at få en samtale. Og hun kunne ikke komme ud andre veje, så efter adskillige timers venten, så kom hun så ud, og så sagde han til hende, at det havde jo været hendes pligt at gå ud. Og hvis ikke bibliotekaren kunne finde ud af at lukke biblioteket op for Jan Høgh, så skulle hun selv have taget nøglen og sørge for at lukke det op. Men hun fejrede ham af
det var ikke noget, den konservative Birte Philip. Jeg har truffet hende sidste år i øvrigt, og spurgte hende til sagen. Hvad tror I, hendes svar var? Hun kunne ikke huske det. Hun kunne ikke huske hændelsen. Så sagde jeg, det var også sådan set ikke underligt, for det er ikke rart at have rådet sig ud i en konflikt med en mand, som blev kørt hjem med de hvide busser, og som havde forsøgt at få en mand på talerstolen, som tilhørte den norske, var en af lederne i den norske hjemme her under besættelsen. Men hun kunne ikke huske det. Og vi skal bare vide, at det er det, vi har med at gøre. Men vi har stadigvæk den folkelige magt. Vi har magten til at sætte kryds i stemmeboksen. Og der må vi bare konstatere, at hvis et folk, som har muligheden for, kan man sige lidt stille over bagved, hvis, ja, altså, jeg er jo også lærer en gang imellem, så må jeg tyse lidt på studenterne, det gør jeg simpelthen. Ja. Hvis man har et folk, som har muligheden for at skille sig af med idioterne, hvis simpelthen sætter krydset et andet sted, og som ikke kan tage sig sammen til at gøre det, så er der ikke nogen, der kan redde dem. De kan ikke reddes. Så jeres opgave, det er jo at forklare disse mennesker, at hvad er det egentlig, der foregår, og få dem til at flytte deres kryds. Det er også begyndt at ske. I har kunnet se det til EU-valget, og det er jo klart, at man lader som om, at det er bare nogle mennesker, som er på vildspor, som skal opdrages noget bedre, også menige europæere. Men det er jeres opgave. Jeg kan ikke se, at der er anden mulighed. Et folk, der ikke kan redde sig selv ved at flytte krydset i valgboksen, kan ikke reddes med andre midler. Tak for ordet.